har vi offret et par timer hver aften. Og på tirsdag offrer vi 2 timer, når vi går fra Israels Plads til Nørrebro. Men hvad offrer vi? For vi er så villige til at ofre alt for et sande budskab, for en smule materialisme og for en smule glæde, en smule værtslig glæde. Men det er langt sværere at finde tid til at ofre for profetens budskab og for budskabet om fred. For islam er sandelig religionen, der bygger på fred. Islam blev forvrænget og forfalsket, det vil sige kort efter profetens død, men i tidsrum derefter. Det var det profetens barnebarn kæmpede for at få tilbage. Han kæmpede for at få budskabet om fred tilbage. Han måtte ofre sit liv. Vi står med en situation i verden nu, hvor islam igen er blevet forvrænget, forfalsket. Jeg kan stå og snakke om, at islam er fred, og når I tænder på nyhederne, så er der nogle muslimer, der viser alt andet. Vi må erkende, at islam er blevet så forvrænget, at det er svært at finde hoved og hale i, hvad profetens egentlige budskab om fred var. Men jeg tror, og jeg håber, at hvis vi søger tilbage, og vi finder lidt liv til de personer, som er vores forbilleder, de personer, som kæmper for fred og kæmper for retfærdighed, så vil vi finde den gyldne vej. For retfærdighed er ikke kun et ønske, som muslimerne ønsker, det er noget, som alle ønsker. Og derfor skal vi samles om det her budskab. Vi skal samle os om kampen for fred og kampen for retfærdighed. Og alt, hvad der må være uretfærdigt, skal udslettes. Tak for jeres tid. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Ja Abbas, med stolthed bærer du islams banner og kæmper. Din styrke kunne få tusindvis af skibe til at kændre. Hvad ville menneskeheden gøre, hvis din fødsel ikke havde fundet sted? Hvilken smerte, hvilket fordærv vil vi måtte leve med? Du er Qamar Bani Hashim. Du er islams sande kriger. Du udslettede de ondes hovmod, og blandt dem skabte intriger. Du er en mand, hvis lige ikke findes. Af din kærlighed til din bror vil mennesket bindes. Blomsten kan dø, og bladet kan falde. Men din kamp i ørkenen vil huskes af alle. Torden kan brage, og solen kan skinne. Men din kærlighed i vores hjerter vil aldrig forsvinde. Ja Hussein, i dine øjne ser jeg mit livs mål. Mit hjerte begær din renhed fra hoved til sål. Min prins, min fyrste, min herre. I dig finder mennesket alt i livet, hvad det burde lære. Din tålmodighed, din æresfrygt, din visdom. Du er den højeste, du er gudfrygtig og from. Du flyver på sandhedens vinger og ånder godhedens luft. Rosen er den smukkeste, men selv ikke tusinder af den kan overgå din søde duft. Du har ildens styrke og lysets skønhed. Du kan få bjerge til at svæve og stjerner til at falde ned.
Som fuglenes kludren kan fylde mit hjerte med glæde, kan bare dit smil bryde ondskabens kæde. Jeg vil svæve over skyerne de hvide, i himlen den blå, hvis jeg blot et sekund denne dag foran mig dit ansigt så. كل يوم عاشوراء وكل أرض كربلاء وسيبقى الإسلام محمدي الوجود حسيني البقاء. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل